Så slår jeg tændingen fra. Så slår jeg tændingen til. Og læg mærke til, at blæseren er slået helt fra. Den står på 0. Den rører sig ikke. Og som man kan se, så er højtaleren afmonteret, så det er heller ikke højtaleren, der siger den lyd, hvilket jeg troede det var først.